Coronavirusen har sendt et chok igennem verden. Over 1000 mennesker er døde af virusen, og mindst 10.000 af mennesker er blevet smittet. Men hvad betyder coronavirusen for Kina, og ikke mindst for Kommunistpartiet og præsident Xi Jinping? Og hvordan forholder verden sig til et Kina, som pludselig fremstår meget mere skrøbeligt? Mit navn er Charlotte Flint Petersen. Velkommen til UFO Morgen som Verden. Og velkommen til mine gæster i studiet, Uffe Ellemann og Mogens Lykketoft. Og jeg vil starte med dig, Mogens. En af de første, der råbte op om coronavirusen, var den nu afdøde læge Li Wenlang. Og hans oprør medførte, at han blev arresteret af myndighederne. Kommer det til at ændre sig? Altså det, at han nu faktisk han råbte op, vil der være en anerkendelse af ytringsfriheden i Kina fremover? Det er jeg meget, meget tvivlende over for med den ledelse, der er, som har strammet rummet for ytringer meget mere, end det var for 10 år siden i virkeligheden i Kina. Der var et civilsamfund, der begyndte at spire frem, sådan meget under kontrol, men det er jo blevet meget mere ensrettet nu. Og man har jo gentaget, og det er jo i virkeligheden den største fejltagelse i hele den her epidemisag. Man har jo gentaget det gamle med at undertrykke nyheder, prøve at holde offentligheden i ro ved ikke at fortælle noget, og dermed været årsag til, at det har spredt sig meget, meget mere. Det var det, han påpegede. Så blev han anklaget for at skabe uroligheder, og nu er han jo død af sygdommen. Så det er en meget, meget sørgelig historie, for nu gør Kina jo alt muligt rigtigt om at inddæmme den der sygdom, men man nåede altså at få 10.000 vis af mennesker til at blive spredt ud over verden og Kina, inden man for alvor satte ind. Han blev betragtet som lidt af en folkehelt i dag af kineserne rent faktisk. Og der er nogen, der kalder den her krise for Xi Jinpings Tjernobyl. Kan man bruge den sammenligning? På sæt og vis kan man måske nok, men det ændrer jo ikke ved, og der er jeg enig med Mogens, at det er så vigtigt for partiet at bevare magten, og det er så dybt indgroet, at ting, der er ubehagelige, taler man derfor ikke om. Mm. Jeg tror ikke på, at det foreløbig vil have den helt store virkning. Men når det så er sagt, så er det jo imponerende, hvad kineserne så har kunnet præstere for selv at sætte ind. Altså, hvad var det? Var det 2 dage, de brugte til at bygge 2 hospitaler? Ja. Det er sådan noget, når først det kommer i gang. Men det ændrer jo ikke ved netop det der, at når de går og putter med det, så når det at sprede sig. Og det vil mange mennesker jo ikke finde sig i dag. De har vendet sig til, at nu har de fået velstand. De er begyndt at rejse ud i verden. De er begyndt at læse noget og se noget på nettet osv. De vil ikke lyves til. De vil have sandheden at vide. Så der ligger en iboende konflikt, som der jo altid vil gøre i et totalitært samfund. Så det kan meget vel give nogle indre spændinger. Udover de spændinger, der kommer af, at det her det jo kan føre til en ganske alvorlig nedgang i velstanden og i kinesisk økonomi. Ja, fordi hvis der er noget med 2% fald i væksten, som ellers var spået til at være 6%. Mm. Så det vil sige, at vi når ned på. Hvad vil det få af konsekvenser for økonomien? Jamen, i forvejen så havde man jo den der tommelfingerregel. Var det ikke 8%, man plejede at sige, Mogens? Det skulle der til i vækst, for sådan rigtigt at holde det kørende, så man kan blive ved med at brede velstanden og få folk ind fra landsbyerne osv. Så i forvejen så er 6%, som vi jo gnider øjnene over for at sige, at det var dog en fantastisk økonomisk vækst. Det var sådan under det, der endelig var nødvendigt. Og hvis der så yderligere kommer det her, og så alle de virkninger, det får på verdensøkonomien, fordi Kina fylder så meget mere i verdensøkonomien i dag, end sidst der var sådan en epidemi, det var den der SARS-epidemi, fylder så meget mere, og det hænger sammen det hele, og det påvirker hinanden. Det kan godt gå hen og blive en alvorlig sag. Det er jo meget, meget sigende for det, du nævner der, at Wuhan, som jo ikke er en by, vi har hørt alverdens meget om,
Men ej, det er også en lille by med 7 millioner, ja, eller 7, er det 11 12, millioner? Ja, det ved jeg. Men der er til stede 300 af de 500 største virksomheder i verden. Ja. Og det viser jo noget om, hvor integreret Kinas økonomi er blevet med resten af verden, og hvorfor det her spreder sig på en anden måde. Påvirker også Kina selv på en helt anden måde, ja, end det ville gøre tidligere. Også fordi, ja, hvis en epidemi var brudt ud for 40 år siden, ja, så havde folk ingen bevægelsesfrihed. Nej. Nu er der altså de der 130 millioner, der rejser ud som turister, og de rejser rundt i landet ustandsligt, og de skulle jo have været alle sammen et andet sted hen til nytår og sådan noget. Men det der med væksten, der er noget ekstra at sige til det, fordi det var jo i 40 år gennemsnit 10% om året. Og hvis det i 40 år er 10% om året, så bliver man 30 gange så stor. Og det er jo flot. Men problemet er jo, og det har Kina jo selv indset, at en stor del af den høje vækst var sådan set selvødelæggende. Altså den skabte så store miljøproblemer, at det åd sig selv op i en eller anden forstand. Så 6%, som var renere, kunne sådan set i det lange løb vise sig at være bedre. Så langt meget fornuftigt. Men det er klart, hvis de får et hak ned til noget, der ligner det halve nu i vækst, så begynder det at være noget, der kan mærkes. Ja. Og dermed også kan mærkes på regimets væsentligste håndtag til at holde befolkningen tilfreds og i ro. Ja. Men de har en stor reserve, som de har oparbejdet gennem mange år. Mm. Er det ikke den, man føder ind nu? Så? Jo, hvad er det? Meget af det er jo amerikanske statspapirer, hvor meget er de værd efterhånden. Men altså det, der jo virkelig i stigende grad kan føles verden over, det er det, som Mogens nævner med alle de der store verdensvirksomheder, der også er i Wuhan, ja, og hvor folk ikke må gå på arbejde. Og lige pludselig så er der en dims, der mangler i en bil i den ene del af verden, eller en dims, der mangler i et stykke elektronik i den anden del af verden. Og det er fordi det der netværk af virksomheder, som i globaliseringens hellige navn sidder og holder en anden i gang, ja, det bliver pludselig afbrudt af det her. Og det er jo en kolossal stærk effekt. Så man skal altså ikke bare sidde og kigge på tallene med, hvor mange mennesker er døde, hvor mange mennesker er smittet, hvor mange er potentielt smittet, fordi det er jo meget, meget små tal sammenlignet med, hvor mange mennesker, der bor der. Men det er det, hvordan det så breder sig også med, at som ringe i vandet, det her med, at økonomierne begynder at pludselig blive blokeret af det her. Men Kina har jo også bedt EU om hjælp, ja, i den her uge. Og det siger jo også noget om altså hjælp til medicinske forsyninger, for eksempel. Og jeg ved også, at dansk, altså Rasmus Prehn, den danske udviklingsminister, har også sendt penge afsted til forsyninger, eller også har han bare sendt medicinsk ting afsted. Så der er vel også her, det er også et udtryk for, kan man sige det, altså, at vi er også afhængige af Kina. Ja, ja, i høj grad. Og Kina vil jo nok normalt mene, at de kunne klare alting selv, men det her er vanskeligere for dem, end de havde set komme. Det er også rigtigt nok, at egentlig er det jo begrænset antal mennesker, der i hvert fald er noteret døde af det her endnu. Men der er 3 millioner, der dør af influenza i verden over hver vinter, ikke? Mm-hmm. Og her taler vi altså om nogle tusind. Men det er det der indtryk af, at der er noget, der ikke er under kontrol overhovedet, som er det store problem. Og det hører jo med til, at ting går i stå, at store andre lande kalder alle deres medarbejdere i Kina hjem. Ja. Altså, der er nogle kæder, der brydes. Flyruter indstilles. Ja, indstilles. Der er nogle masser af kæder, som du også nævner med debitutter, men også med mennesker, der brydes lige nu. Ja. Men kan det føre til stærkere samarbejde, stærkere multilaterale? Altså, vi har jo set en krise i det multilaterale samarbejde de sidste par år. Kan det her egentlig måske være med til at skabe et styrket samarbejde? Det kan da godt være, at det kan blive en øjenåbner for, hvor afhængige vi er af hinanden, mm-hmm, og hvor tåbeligt det er at starte handelskrig, ja, og den slags. Fordi det er jo altså også uoverskueligt, hvad det kommer til at få af virkninger, netop som ringe i vandet. Så det kan da godt være på en eller anden måde, det gør. Og det, at Kina beder om hjælp og har brug for hjælp,
jamen selvfølgelig skal man så gøre alt, hvad man overhovedet kan for at hjælpe dem, og måske skrue lidt ned for i hvert fald trangen til at gøre sig morsomme på deres bekostning. Mm. Ja, apropos. Ja. Ja. Det forlyder, at I har haft et rigtig godt samarbejde med Verdens Sundhedsorganisation, ja, nærmest fra starten af. Og det er vel også noget andet end med SARS-epidemien? Jamen, der er jo meget, der har bedret sig med Kinas engagement i verden, også længe inden det her. Altså, jeg har jo oplevet, hvordan de faktisk er en super og stærk spiller i FN, hvor de tidligere var meget tilbageholdende med at overhovedet engagere sig i internationalt samarbejde. Så på den måde er det nok rigtigt. Det er jo nok også rigtigt, at selvom det der med ytringsfrihed ikke er noget, der generelt er i stærk udvikling i Kina, så er det nok centralregeringens analyse, at myndighederne i Wuhan gentog en gammel fejltagelse ved at holde det der skjult. Ja. Og efter centralregeringen kom ind over, så har de fået den helt anderledes åbne holdning til, at vi skal have rigtig, rigtig informationer ud, vi skal gøre alt det, der er nødvendigt, også i det internationale samarbejde. Så langt tror jeg, man har lært noget, og der er så også selvfølgelig nogen, der er blevet udrenset der i Wuhan, efter at man konstaterede, hvor dårligt de greb det an. Men den anden side af sagen er altså en af de journalister, der har skrevet mest frit på nettet, er blevet lukket ned nu. Mm. Yeah. Ja, en fotograf er forsvundet på mystisk vis, fordi han har taget nogle film derude, som regimet ikke ville have taget, nu manden væk. Men hvad betyder det her egentlig for Xi Jinping? Altså kommer det til, altså, og kommunistpartiet, altså er det ikke Xi Jinpings første store krise i virkeligheden? Altså sådan. Det er svært at vurdere. Jamen, han har haft flere, og Hongkong er vel også en krise, kan man sige, og hvor spiller Hongkong forløbet ind i alt det her? Jeg synes ikke, man kan sige, det er hans første, men kommunistpartiet kommer der under pres. Selvfølgelig gør de det, for det er nu engang svært at give folk velstand og indsigt i, hvordan verden ser ud rundt omkring dem, og så prøve at holde dem hen i uvidenhed om, hvad der faktisk foregår derhjemme. Det er jo, set gennem vores briller, en temmelig uholdbar situation. Men man må omvendt konstatere, at der eksisterer ikke nogen organiseret opposition, hverken hjemme i Kina eller ude i verden, af nogen styrke imod Kommunistpartiet. De omvæltninger, der måtte ske, vil de næste mange årtier, tror jeg, også ske inden for Kommunistpartiet. Ja. Det, der er interessant, det er, at det er så lukket en boks, at vi ved ikke, hvad stillingen er blandt de 7 eller 5 i toppen, om det står lige, om man skal gå den vej eller den vej. Så lukket er det der system, men der kan godt i konsekvens af sådan nogle hændelser, som det her, så dramatiske de er, sker nogle skift inden for partiet, som kan være ret dramatiske kursændringer. Ligesom Xi Jinping jo faktisk har gennemført ret dramatiske kursændringer i den tidens side. Det kan også være, at Xi vil bruge det her til at sige, nu ønsker jeg at gennemføre en åbning på flere områder. Kan vi, ja. Det var det, de ikke tog i sin tid, da det endte med blodbadet på den himmelske freds plads. Men der kunne det jo også være, at der var en, der havde sagt, nu skal vi benytte os af det her med, at studenterne, de ved dit og dat, til at lave nogle reformer. Det gjorde de ikke dengang. Hvem ved, om det sker denne gang? Man ved det ikke. Man troede jo, da Xi kom til, fordi man vidste noget om hans far, ja, som var meget kritisk over for at slå ned på studenterne. Ja. Og som vi hørte, Dalai Lama har udtalt, at han havde nogle udmærkede diskussioner med i tidens løb. at der kunne være noget, der var smittet af på sønnen. Men det har vi jo ikke set endnu. Men du har da ret i, at det ved vi i grunden ikke, hvad han kan finde på. Det er udmærket læge i ham. Husk på, han har også gået på landbrugsskole i USA. Han kender verden. Ja. Forstår formentlig udmærket engelsk, så det er ikke til at vide, hvad der ligger der, og hvordan han vurderer situationen. Det bliver virkelig spændende at se. Ja, fordi jeg tænker også, nu hvor Kina ligesom fremstår lidt skrøbeligt, også i omverdens øjne, altså på en eller anden måde er det ikke så farligt, fordi det bakser med de her problemer, som vi sådan set også kan ikke genkende til. Er det så nu, man skal begynde at adressere spørgsmål om menneskerettigheder og krænkelser af disse? Altså, er der en mulighed? Jamen,
det ved jeg ikke. Altså, der har jo hele tiden været en dialog. Og som kineserne selv siger, de har været interesseret i at føre. Mm. Og det har de vel også ind til en vis grænse. Jeg tror ikke, det er situationen, hvor man skal prøve at flytte nogle grænser og prøve at masse på. Jeg tror, det er noget, der skal komme indenfra. Ja, jeg er meget enig. Ja. Altså, vi har ikke nogen som helst gode erfaringer med at prøve at presse Kina. Altså, dertil er regimets mur også efter det sidste her alt for stærk. Ja. Men der vil være kræfter inde i det her system, der gerne vil samtale. Ja, det er der. Og dem skal man finde. Det er det Institut for Menneskerettigheder, jo faktisk med held har gjort omkring dødsstraf og retsreform i det hele taget. Men hvis vi, Vesten, begynder at presse dem, så er jeg bange for, så vil der klappes i. Fordi hvor troværdige er vi? Og hvor troværdige er vi specielt, når der er et USA med den ledelse, der er for øjeblikket, som vi jo ikke engang selv har tillid til. Ja, og apropos det, så i den sidste tid har vi også set en ensidig fredsplan mellem Israel og Palæstina, som er blevet fremlagt af præsident Trump og den israelske præsident Netanyahu i slutningen af januar her. Ja. Den fredsplanen er blevet mødt med en del negative reaktioner, kan man sige, på nær måske lige i Israel og nogle steder i USA. Og Trump, han siger jo, it's a great plan. Men Mogens, hvad handler kritikken om, og hvorfor reagerer USA ikke på den kritik? Det er ikke nogen fredsplan. Det er et forsøg på at knæsætte den besættelse, den opbyggelse af apartheid-samfund, som det reelt er eksisterende i øjeblikket, med de der enklaver af indemurede palæstinensere, der ikke må færdes på hovedvejene på Vestbredden, som ellers skulle være grundelementet i deres kommende stat. Der er intet, der vil kunne være begyndelsen til en reel to-statsløsning. Og jeg tror stadigvæk, og det gør de fleste jo, at det ser godt nok efterhånden mere og mere umuligt ud med alle de bosættelser, der er lavet på palæstinensisk territorium. Men at forestille sig en enhedsstat, at Israel nogensinde skulle acceptere en enhedsstat, hvor der vil blive et arabisk befolkningsflertal, måske allerede er det i det område, der historisk var Palæstina. Det er endnu mere usandsynligt, og derfor skulle alt pres lægges på, og det er også det, verden har prøvet, så svagt det nu desværre har været, med FN, med EU og alle mulige koalitioner, arabstater osv., at sige, at vi må have den reelle to-statsløsning. Og det udspil Trump og hans svigersøn kommer med her sammen med Netanyahu, det er jo ren amerikansk valgkamp. Altså, det har intet med at løse konflikterne i det mellemste østen at gøre. Det har noget at gøre med at trække så mange jødiske stemmer som muligt over til republikanerne i det valg, der kommer til november. Altså, du kan jo ikke kalde det en fredsplan, når det, du lægger frem, det er så ensidigt giver den ene part lov til bare at fortsætte. Og som jo altså indeholder elementer, der hører hjemme i en tegneserieverden, som nogle af det der med en underjordisk tunnel, der skal forbinde områder med hinanden, sådan en gigantisk tunnel hen under et stykke ørken og sådan noget. Der, altså man knider øjnene og siger, hvad fanden har de gang i? Det har jo ingen gang her på jorden, det der. Så det, jeg synes, det var dybt deprimerende at se, da det kom frem. Og du har jo også set, hvordan palæstinenserne, de har jo blankt afvist. De har overhovedet ikke været inddraget i det her. De gider ikke snakke om det. Det er svært. Men har de ikke, altså kan man ikke sige, at i planen er der jo en anerkendelse af behovet for en to-statsløsning? Er det ikke et fremskridt? Det er ord uden indhold. Ja. I har begge to været medunderskriver af et brev af tidligere udenrigsministre, som ligesom er skrevet til de nuværende udenrigsministre i EU og højkommissæren i forhold til den her kommende fredsplan. Hvad håber I på, at EU kan gøre i den her sammenhæng? Det er jo en appel om, at EU holder fast i det, som Carl Bildt og mange andre i tidens løb
har sagt, er betingelserne for en retfærdig og holdbar løsning. At EU ikke lader sig splitte af Trump nu, og nogen begynder at sige, jamen der er jo også en to-statsløsning på vej i det der. Det passer jo ikke. Altså, man er nødt til stenhårdt at holde fast i, at det her ikke er et bidrag til en løsning, men i virkeligheden en bombe for al fremtid stadigvæk. Altså nu siger du, der står sandelig noget om to-statsløsning. Ja. Så lad mig nu se, om jeg kan huske min Shakespeare korrekt. Der er noget med opstiger ordet. Tanken stille står. Ord uden tanke. Aldrig himlen når. men EU har så også valgt at afvise fredsplanen. Ja. Og det har så udløst vrede hos den israelske stat. Ja. Det samme som da Trump valgte at anerkende Jerusalem som hovedstad. Men har EU overhovedet en rolle at spille i altså, har de ikke spillet sig af banen i og med at USA og Israel ikke lytter til EU? Ja, altså, nu er vi jo nødt til at se, om vi dog ikke får en anden verden end den Trump prøver at dirigere. Fordi hvis vi kommer hen til en mere skal vi sige, traditionel tilgang til, hvad en forhandlingsløsning skal indeholde, så kan Europa få en stor rolle at spille. Europa kan især få en stor rolle at spille, fordi vi kommer helt sikkert til at betale en meget stor del af regningen, hvis der nogensinde skal laves en løsning. Forløbet har vi betalt en masse regninger til at opbygge ting i de palæstinensiske områder, som så er blevet bombet af det israelske militær efterfølgende, eller ryddet af israelsk militær. I de landsbyer, de vil rydde for at lave bosættelser. Men kom der reelle fredsforhandlinger, så skal der jo enorme ressourcer til at opbygge den der Palæstina-stat, og der kommer EU til at spille en stor i egen interesse, fordi de konflikter, der ligger i Mellemøsten, er jo nogen, der rammer meget mere ind hos os og påvirker vores dagligdag, end de gør i USA. Men i det hele taget står EU jo med det problem, at vi har svært ved at samle os om fælles udenrigspolitik. Og som om det ikke har været slemt nok med det Brexit, der jo lige har passeret en grænse, ja, så er der nu også udbrudt vild kaos i det største og mest betydningsfulde EU-land, som oven i købet overtager formandskabet i EU i andet halvår i år, nemlig Tyskland. Mm-hmm. Som risikerer at være fuldstændig lammet af den krise, der er brudt ud i kanslerpartiet. Så det er altså en svær tid, EU stævner ind i. Ja, fordi det skal vi tale om lidt senere. Skal vi tale om tysk politisk lederkrise, kan man sige, eller politisk partikrise. Men jeg vil lige stadigvæk holde fast i Israel, fordi der er noget med altså hele måden, den her fredsplan er blevet fremlagt på, som også krænker international ret. Krænker, kan man sige, hvordan man fremlægger sådan noget. Altså, hvad er international ret? Hvem har ret til at fremlægge sådan nogle planer på vegne af hvem? Og en måde at handle på, som I også nævner i jeres brev. Jo, men altså, der har jo været internationalt klart anerkendte præmisser for en fredsløsning i meget lang tid. Der har ikke været noget power bag ved det, fordi den væsentligste forudsætning for, at det kunne bevæge sig, var, at man havde amerikanske regeringer, der pressede Israel til at stoppe bosættelser, til at acceptere, at man byggede op på en palæstinensisk stat. Og det er jo ikke sket. Men selv USA har jo indtil Trump sådan set godkendt præmissen to-statsløsning, stop for bosættelser, tilbagetrækning af i hvert fald nogle af bosættelserne, noget udbytte af land mellem de to, Israel og Palæstina, sådan at det palæstinensiske område i hvert fald var på størrelse med det var før krigen i 1967. At Jerusalem skulle være delt hovedstad i en eller anden form, og at der skulle findes en løsning, om ikke andet så en erstatningsløsning, til de mange mennesker, der familiemæssigt var berørt af den store folkefordrivelse eller folkeflygtning
i 1948-49. Alt det der har jo stået fast hele tiden. Og senest en meget magtfuld erklæring om det fra EU, dengang Carl Bildt var borgerlig udenrigsminister i Sverige. Men kan man ikke sige, at hvis man holder fast i to-statsløsningen, så holder man også fast i, eller giver man Israel i virkeligheden den her måde til ikke at anerkende? Altså, folk i Palæstina har jo ikke borgerrettigheder. De har ikke noget statsborger, fordi det er jo ikke en stat. Altså, kan man ikke sige, at de bliver fastholdt i et limbo? Hvorimod, hvis du ligesom lavede en etstatsløsning, så blev de nødt til at blive til borger i altså statsborger med de rettigheder, der man har som statsborger. I Israel? Beskyttet af international ret. I dag er de jo ikke engang beskyttet af international ret. Du kan også risikere, hvis der sidder en Netanyahu eller en Netanyahu-type, at Israel fra at være et demokrati, så i stedet for udvikler sig i retning af en apartheidstat, ganske enkelt af interne sikkerhedsgrunde. Og det er jo frygten hos ganske mange israelere, som føler meget for det stærke israelske demokrati, at deres land skal gå hen og blive en apartheidstat. Fordi hvis de pludselig har et stort flertal af palæstinensiske borgere, det er jo derfor, der også har været en stærk støtte i Israel af demokratisk sindede borgere for at få en to-statsløsning. Men det, der fremgår af Trump-planen her, det er jo en såkaldt to-statsløsning. For det kan jo ikke fungere med den der anden stat, der består af sådan et par forkølede enklaver, forbundet af nogle snævre stykker land, som minder lidt om Danzig-korridoren efter Første Verdenskrig, de engang, og en tunnel et sted. Og de får heller ikke ret til at bestemme over deres ydre grænser. Så det er jo ikke en stat. Nej, der bliver en cordon sanitaire ned langs Jordanfloden og alt det der. Det kan jo ikke fungere for pokker. Ja. Og det betyder så jo også, at det område, hvor der er størst rum for palæstinensisk økonomisk aktivitet, det beholder israelerne kontrollen over. Det er jo hele Jordandalen. Ja. Men altså, sagen er jo den, der er jo et, jeg må ikke hænge mig på tallene, men der er vel et sted mellem 1,5 og 2 millioner araber og palæstinensere, som er statsborgere i det gamle Israel. Nemlig. Og de føler jo ikke, at de er fuldgyldige borgere. Det er der mange grunde til. Deres samfund og byer har ikke rigtig fået lov til at udvikle sig. De får en meget ringe del af ressourcerne. I Jerusalem er det meget, meget ekstremt. Israel har jo indlemmet hele Jerusalem. Men det er meget, meget ekstremt, hvor meget større penge, der går til de jødiske dele af byen. Så altså, palæstinenserne skulle tro på, at de kunne blive fuldgyldige borgere i en enhedsstat. Det kan godt forstå, at de ikke gør. Men så er der en ting til. Det er jo rigtigt, at Israels bekymring er, at der allerede er flere palæstinensiske arabere i det gamle Palæstina, end der er jødiske borgere. Men det er jo kun, hvis man regner Gaza med. Men i Israels regnestykker, der har det jo bare været med at smide de der par millioner mennesker i Gaza, næsten bogstaveligt talt i vandet, men i hvert fald indslutte dem af en mur af militær bevogtning. Og de indgår slet ikke i den der ligning, at de nogensinde skulle blive borgere i en jødisk stat. Det kan slet ikke forestille sig. Men kan man ikke sige, at den her situation er faktisk ved at allerede nu at undergrave det israelske demokrati? Jo, og det synes jeg er dybt, dybt tragisk for hele den drøm, der jo lå bag skabelsen af staten Israel, og hele den drøm, der netop var så vigtig efter 2. verdenskrigs rejsler. Så det, jeg synes, det er dybt tragisk for israelerne selv. Det er jo meget karakteristisk, at fredsbevægelsen er blevet næsten ikke eksisterende. Der er nogle fornemme skikkelser. Nogle af dem, jeg tror, vi begge to i årens løb har mødt. En Abraham Burg, som for ikke farligt mange år siden faktisk var formand for det israelske parlament, Knesset. En Yossi Beilin, som var justitsminister i den sidste regering, før Sharon kom til,
og som var en af de vigtige personer i det, man kalder Genève-initiativet, hvor fredsfløjen i Israel og Palæstina prøvede at fortsætte forhandlingerne, da regeringerne gav op. De er der, men i virkeligheden er der nok også, men det, de står ikke på en protestliste mod den her Trump-plan, men der er jo nok også i de israelske militær- og sikkerhedstjenester, en række fremtrædende personer, som i grunden er enige med fredsfløjen, fordi de ved, hvad omkostningerne ved at fortsætte den her besættelsespolitik er. Læg mærke til, hvor forsvarschefer og gamle efterretningschefer, de meget tit optræder i oppositionen, når først de har lagt deres job bag sig. Vi taler om coronavirus, Israels fredsplan, og lige om lidt, så skal vi tale om den politiske krise i Tyskland. Vi talte lige for lidt siden om et Tyskland, som er i gevaldige problemer. Uffe, kan du lige ridse situationen op? Hvad sker der? Hvad er der egentlig sket? Altså, det var et godt eksempel på den lille tue, der vælter det store læs. Og den lille tue, det her var den lille bitte delstat Thüringen, der ligger i det gamle Østtyskland, mellem 2 og 3 millioner indbyggere, altså lille bitte i forhold til det samlede Tyskland. Der var delstatsvalg sidste efterår, og det gav et rigtig modret resultat. Den hidtidige ministerpræsident, hvad er det han hedder, Bodo Ramelon, som kommer fra partiet Die Linke, som er de gamle kommunister i Østtyskland. Han var egentlig en meget populær og meget moderat mand. Han manglede lige præcis et mandat i at kunne fortsætte. Og de andre, ja, de kunne ikke rigtig samle mandater nok til at lave et alternativ. De andre, det var jo først og fremmest det store CDU, altså forbundskanslerens parti, og så det lille liberale parti, der lige hæv sig ind over spærregrænsen på de 5%. Nå, hvad sker der så? Så sker der det, at det næststørste parti ved valget, det er det, der hedder Alternative für Deutschland. Det er det der lille, ægle, undskyld, jeg bliver så direkte, det er det der lille, ægle parti, der begyndte i sin tid som sådan et intellektuelt protestparti imod euro og alt det, det kostede Tyskland, og så har udviklet sig til at være et meget, meget fremmed fjendsk parti med ind imellem nynazistiske toner og takter, som er dybt mistroet af de andre partier, som overhovedet ikke vil have noget med dem at gøre. De er frosset ude. De blev næststørste parti. Og specielt i Thüringen, der har de nogle af de aller værste typer. Deres partileder, det er en, der hedder Bjørn Høcke, som har dom for, at man må godt kalde ham for fascist. Det plejer jo ellers at gå den anden vej i Tyskland, at domstolene siger for eksempel, at Gerd Schröder må man ikke kalde korrupt, selvom man knæme er det. Nå, men altså ham her, han stiller sig selv op som kanslerkandidat, eller undskyld, ministerpræsidentkandidat. Og så bliver der lavet en afstemning, og så i stedet for at stemme på sig selv, haps, så stemmer han på den kandidat, som CDU og de liberale stiller med. Nemlig de liberales leder, en fuldstændig ukendt mand. Jeg plejer at kalde ham den skaldede frisør, efter en god dansk film. Fordi han har rent faktisk en kæde af frisørsalonger, og han er pilskaldet. Og han havde ført valgkamp om, at det der Alternative für Deutschland, dem skal man ikke have noget med at gøre. Men lige pludselig, så havde han et flertal på et mandat, og så satte han sig i ministerpræsidentstolen. Og så brød helvede løs. Og de store landspartier der, de sagde, er I rigtig kloge? Det kan I da ikke. Og der blev vildt ballade internt i partierne. Formanden for CDU, og det er jo ikke længere fru Merkel, det er Annegret Kramp-Karrenbauer, hun hedder AKK, hvor der er ingen, der kan huske, hvad det er, hun hedder. Hun var dernede og sige til dem, det må I ikke, det der, I må ikke tælle deres stemmer med.
at den liberale leder, han var desværre ikke lige så klar i mælet. Men hans næstformand, som var søn af min gamle ven her, von Lambsdorff, han var ude og sige, man kan ikke lade nynazister stemmer tælle med, og så sætte sig i en ministerpræsidentstol. Vildt ballade over hele landet. Så stor ballade, så ham der, den skaldede frisør, han trak sig efter et par dage. Men så var balladen sket, og det kulminerede så fortsat med, altså nede i Thüringen, der er de stadig ikke fundet frem til en ministerpræsident. De skal måske have nyvalg. Men på landsbasis, ja, der er det forløbet kulmineret med, at hende AKK har sagt, ved I hvad, når jeg ikke kan styre mit eget parti, endnu før vi er kommet til mit første valg, så står jeg af. Jeg vil ikke længere være kanslerkandidat, jeg står af som partiformand. Vi må se at finde en ny partiformand. Og så er der jo vildt kaos i Tyskland, der skal have valg næste år, og som til efteråret overtager EU-formandskabet, og hvor det her jo ryster den store koalition mellem CDU og CSU og Socialdemokraterne, og i det hele taget afslører det der helt store problem, de har i Tyskland. Hvordan pokker skal vi håndtere det der AFP? Altså på nogle AFD, på nogle punkter har det jo lidt paralleller til Sverige. Men også kun på nogen. Men der er jo lidt det samme der med, at der er et parti, hvor man siger, det vil vi andre ikke have noget med at gøre. Det glemte Löfven, da han så satte sig i statsministerstolen, selvom der var absolut flertal imod Socialdemokraterne. Men okay, lad det nu fare. Det der store problem i dag, nu skal de have fundet en ny formand for det store forbundskanslerparti. Socialdemokraterne har også deres interne problemer, det kan Mogens sikkert fortælle mere om. Så vildt kaos på et tidspunkt, hvor der mere end nogensinde efter Brexit er brug for, at Tyskland prøver at mande sig op og fremstå som Europas leder, for det har vi jo virkelig brug for. Men kan du så lige fortælle, hvad sker der så med Socialdemokratiet? Fordi de har også de valgte dobbelt lederskab her i efteråret, så vidt jeg husker. Ja, nogle fuldstændig ukendte personer. I hvert fald, jeg havde aldrig hørt om dem før. Det tror jeg, der er ikke så mange andre, der havde. Jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Nej, men ja, der skal da love for, at det tyske Socialdemokrati har nogle problemer. Altså, i 1972 fik Willy Brandt 46% af stemmerne i Vesttyskland, godt nok. I det første valg, hvor Merkel blev kansler, var CDU, CSU, altså de kristelige partier, og Socialdemokratiet næsten af samme størrelse. De lå på noget med 38% af stemmerne. I dag står det tyske Socialdemokrati til 12-13% af stemmerne. Altså det største socialdemokratiske parti, vi længst har haft i Europa, er i gang med at smelte ned. Og der er mange grunde til det. For det første må man sige, at de greb det anderledes an, end nogen af os havde rådet dem til. Jeg havde nogle samtaler i omkring år 2000, da jeg stadigvæk var finansminister, med den daværende socialdemokratiske finansminister om, hvordan skulle de reformere det tyske arbejdsmarked. Og jeg anbefalede selvfølgelig det, vi havde gjort i 90'erne, men det var ikke det, de gjorde. For det første tøvede de meget længe med at gøre noget, selvom alle sagde, at der skal ske noget reform på arbejdsmarkedet. Da de så endelig gjorde det, så var det noget, som blev opfattet som meget borgerligt negativt af de socialdemokratiske kernevælgere, og som vitterligt også har sænket det sociale sikkerhedsnet og sænket mindstelønnen og gjort mange afhængige af at have to job for at og holde sig nogenlunde i økonomisk ovenvande. Tyskland har fået en meget større, dårligt betalt underklasse, og det var socialdemokratisk ledet regering under Schröder, som du af andre grunde har stærke horn i siden på, der gennemførte det her. Det var en forkert politik. Så blev de nødt til at tage stilling til at gå ind i virkeligheden i to omgange i koalition med de kristelige, da Merkel fik overhånden. Og der var en periode, hvor de var ude, og hvor de liberale var inde, og så kom de tilbage igen, og nu har de så siddet i halvanden valgperiode igen.
sammen med de kristelige. Og det har været en enorm omkostning for dem. De har fået meget mere af deres politik igennem, end de selv løftede, da de var regering. Men det er Merkel, der har fået medvinden på det. Socialdemokratiet er hele tiden blevet svagere i forhold til Merkel. Selvom den politik, der har været ført måske, har været mere socialdemokratisk end så meget andet, der er foregået i Europa. Fordi hun er så lidt borgerlig, så det ikke rigtig gør noget. Men den sidste del af fortællingen, det er jo, at det skrider fra dem begge to. Ja. At hvor de tidligere var et overvældende flertal, at de starter regering i, hvad var det så, 2000? Hvornår kom Merkel til første gang? Det er 17 år siden. 17-18 år siden. Var det 203 stykker. Der havde de til sammen 76% af stemmerne. Nu har de ikke engang halvdelen. Men altså noget af det, som Tyskland skal her om et halvt års tid, det er, at de skal jo være med til at gennemføre EU's budget for de næste 7 år. Vil de kunne det i de her omstændigheder? Altså vil der være et lederskab der? Og man udskyder jo også valget til efter, fordi man ikke vil have et valg altså op til formandskabet. Altså det er der jo mange lande, der skal være med til. Men det ser jeg ikke de store problemer i. Der er et par lande, der råber vældig op. Mm. Det er blandt det land, vi sidder i for øjeblikket, men altså, det tror jeg, man kommer over. Det, jeg synes er meget mere bekymrende, det er, at Tyskland er jo, når det gælder sikkerhedspolitik og forsvarspolitik, så er Tyskland jo som en stor klumpedumpe, der hver gang der sådan bliver så ringer på alarmen, så trykker man på den der snooze-knap og vender sig om på den anden side. Og Tyskland er, som nogen siger, nettoimportør af sikkerhed. De bidrager ikke med det, de kunne bidrage med. Og de prøver sådan at se udenom de problemer, der vitterlig er med Putin og med meget andet. Og der må det siges til ros for hende der AKK, at selvom hun har lavet nogle fejl, det har hun da. Det er derfor, nogen kalder hende Pannegret. Fordi det er sådan et tysk drilleord for hende, der klovner. Men hun er jo forsvarsminister for øjeblikket. Hun har været ude og prøvet med nogle initiativer, der siger, det kan Tyskland altså ikke være bekendt, at vi ikke yder noget mere. Hun er sådan stødt imod nogle murer der, ikke mindst hos Socialdemokraterne, der stadig hænger i nogle af de der gamle idéer om, at nu skal vi ikke militariseres, og vi vil ikke bidrage til oprustning osv., og rustningskapløb. Jamen for pokker, der er et rustningskapløb, som Rusland fører an i, og der har vi brug for, at Tyskland viser lederskab. Det er der, jeg ser det helt store problem for os alle sammen, at vise det lederskab, som ikke mindst efter Brexit og med Trump i Det Hvide Hus, jo er så bydende nødvendigt. Det tror jeg er det helt store problem. Så lederskab er jo også den økonomiske politik. Ja. Lederskab er jo også en europæisk klimapolitik, ja. Og den sammenhæng, der er mellem at bryde op i den meget, meget stramme budgetpolitik, Tyskland har anført i Europa, og så finansiere alt det, der skal finansieres for at få klimaløsningerne. Ja. Og det er de der mere langtgående ting, som jeg også er mest bekymret for, ja. At de skal nok få flækket et eller andet budget sammen. Ja, i Bruxelles. I Bruxelles. Ja. Men det der med at få tegnet en offensiv, fælles europæisk kurs på klima, på beskæftigelse, ja. På social bæredygtighed, hvad har vi. Det skulle gerne komme lidt fra Tyskland, og der, Tyskland har i virkeligheden, fordi det er gået så godt for dem selv, været uopmærksom på, hvor meget den politik har skadet den økonomiske udvikling, den sociale udvikling i Sydeuropa frem til nu. Og det er klart, det problem, de står med, er jo også, at da der pludselig kom alle de der flygtninge og migranter væltende ind i Europa i 2015. Der var det, fru Merkel sagde, via schaffen das, og lukkede Tyskland op, indtil det altså blev for meget. Mm-hmm. Og Tyskland jo også begyndte at lukke grænser, hister her. Og det skete andre steder,
Men det var det, der for alvor satte gang i Alternative für Deutschland. Og det var der AfD for alvor, i stedet for at have været et eurokritisk parti, så sprang de over og blev et fremmedfjendsk parti. Og der er jo ikke noget galt i at være bekymret over en stor indvandring og et stort pres på grænserne. Men hvis det giver sig de udtryk, som man har set mange steder i Europa, men mest uhyggeligt nok i Tyskland med den historie, de har, så er det, det pludselig begynder at blive alvorligt galt. Og der var Thüringen, som jeg startede med at snakke om. Thüringen har i tysk historie og historiebevidsthed en ganske særlig rolle. For den der lille stat, der ligger jo Weimar, som gav navn til den Weimar-republik, som jo var et fejlslagent forsøg på at have demokrati i Tyskland i 20'erne. Og som jo betød, at alle de mennesker, der kom ind i det store samlede Tyskland i 1991, ja, alle dem, der kom ind der, der var det kun de meget gamle, der havde oplevet demokrati i den der helt korte og mislykkede periode. Det er den ene ting. Den anden ting er, at Thüringen var det første sted, hvor Hitler fik fodfæste ved, at den store von Hindenburg, der var rigspræsident, han nægtede til, at de kunne få en nazistisk regeringschef i Thüringen. Så Thüringen har en rigtig betændt fortid. Og ham, der sidder der nu som leder af AfD i Thüringen, Bjørn Höcke, han har helt klare nynazistiske tendenser. Så for mange tyskere, der er det jo en meget uhyggelig mindelse om fortiden. Og det er sådan noget, der går igen i den tyske debat for øjeblikket. Og det risikerer jo så lidt at spærre for den diskussion, der er nødvendig. Hvordan skal man håndtere grænserne? Hvordan skal EU håndtere de ydre grænser, som kræver et meget stærkere forsvarssamarbejde, for eksempel? Og hvordan skal man håndtere de mange fremmede, der er kommet til de enkelte lande? Og det er en nødvendig debat, det ser man. Og i det felt, der nu tegner sig af mulige afløsere for AKK og nye kansler, der ser man, at det her spørgsmål, det spiller altså også en stor rolle i de profiler, de har. Ja, og der er nogle profiler i CDU, i det kristelige regeringsparti, som er lidt åbne over for Alternative für Deutschland. Ja, men så er der andre, og det er interessant at se, hvad CSU, altså det bayerske søsterparti, ja, gjorde, at de fik jo et valgnederlag i den forstand, at de ved sidste valg der mistede CSU deres absolute flertal, som de havde haft i mange år, mens AfD trumlede frem. Og hvad skete der så? Så skete der det, at lederen af CSU, herr Söder, han sagde fandme nej, vi vil overhovedet ikke røre dem, men til gengæld så tog han en del af deres mærkesager op, men på en anderledes ordentlig måde end AfD. Og det er jo det samme, man kunne forestille sig, at nogle af de nye CDU-kandidater ville tage op, at de vil tage mere hånd om de ting, som folk er bekymret over, men gør det på en ordentlig og anstændig måde. Det kan jo lade sig gøre. Men er det EU's rolle i verden, som sådan set lidt er på spil, hvis de ikke får løst det her politiske limbo? Det kan jo i hvert fald sagtens forlænge den lammelse af fælles EU-handling, vi har set af mange forskellige grunde fra Brexit og frem efter og Polen og Ungarn og alt det der. Det kan sagtens være med til, at der går længere tid, end det er ønskeligt. Men der skal jo føjes til om den interne gruppering i tysk politik, at en af årsagerne til, at Socialdemokraterne er så svage, som de er, og man ikke rigtig kan finde ud af, om de nogensinde retter sig igen, det er jo, at de grønne har taget en meget, meget stor flade i tysk politik på noget, der er halvrødt og helt grønt. Ikke? Og at de linke har haft en udvikling, som måske i virkeligheden på en vis måde ligner det danske Enhedslisten, altså fra at være et meget ekstremt postkommunistisk parti, eller postkommunistisk præget parti, at de blevet sådan, hvad vi måske ville kalde, ja, som Enhedslisten ser ud i dag, eller SF ser ud i dag i Danmark. Og derfor er der jo også en enorm snak
på det, der er centrum-venstrefløjen? Hvornår er det, de er blevet så meget anderledes, så man kan tælle dem med? Og overhovedet tillade sig at tale med dem. Ja, ja. Men der er jo ingen tvivl om, at de her store koalitioner, de har jo levnet plads til, at sådan et fænomen som AfD får lov til at komme frem. Ja, ja. Fordi det at have så stor en koalition, det gør jo, at man må bøje sig så meget af mod hinanden, at der ikke rigtig bliver plads til at tage hånd om mange af problemerne. Og hvis du kigger på tysk indenrigspolitik, så er de sidste fire regeringer, der har de tre været store koalitioner. Mm. Og det er jo et problem i sig selv. Men der taler man jo også om, at en ny stor koalition næste år, jamen, det kunne da blive mellem CDU, CSU og de grønne. Ja. Og det er da en meget interessant mulighed. Og så er der, jeg vil nævne en af de tre kandidater, der sådan springer i øjnene, når Merkel skal have en afløser. Og det er en mand, der egentlig havde forladt tysk politik for en 10-12 år siden. Det er hr. Friedrich Merz. Han var gruppeformand for CDU i Forbundsdagen. Og så blev han træt af det, og så gik han over i det private erhvervsliv og skabte sig en pæn formue, hvis nok i IT-verdenen. Men da så Merkel sidste år meddelte, at nu ville hun træde tilbage, så gik han ind i konkurrencen om at blive hendes efterfølger. Og det blev så Annegret Kramp-Karrenbauer i stedet for. Han har meldt sig på banen, ja. Og han er nok den, der fører i feltet. Hvor en anden, det er den nuværende, den nuværende sundhedsminister, som går for at være meget stærkt højreorienteret. Og så er det ham, der er ministerpræsident i Nordrhein-Westfalen. Som er det modsatte, ikke? Som er det modsatte. Ja, ja. Så det er tre ganske interessante profiler, du har der, som vi vil komme til at høre meget mere til. Men kan man ikke også sige, at det her bare er en naturlig proces, politisk proces? Det er bare fordi, vi har så meget behov for stabilitet med Trump over på den anden side, og Rusland på den... Det er jo lærdommen om, at det der med store koalitioner, vi også har haft snakken i Danmark, ja, det kan man have i nødsituationer, men hvis det bliver en vane, så udvisker det totalt de politiske forskelle, og så skaber det de der... Hvis det bliver en vane, så ser du alt muligt skidt og møg dukke op på yderfløjene. Ja. Men i en nødsituation, men det kan ikke være en nødsituation hele tiden, selvom vi andre jo hungrer efter, at Tyskland viser stabilitet og lederskab. Men de tanker, som er i, skal man sige, AfD, er det ikke nogen, vi skal... Altså, skal de ikke komme med ind? Altså, hvorfor er det så vigtigt, at de bliver holdt ude? Jamen, det er jo ikke de bekymringer, der ligger der, der skal holdes ude. Det er den måde, som de bliver brugt på til at skabe for nu at bruge et pænt udtryk, en national konservativ profil, som nogle steder i betænkelig grad minder om gamle nazistpartier eller neonazister eller sådan noget. Det er der, den er gal. Og det er der, man kan sige, at en svaghed ved de store koalitioner er, at for eksempel sådan noget som flygtningeproblemet, indvandringsproblemet, migrantproblemet, det har fået lov til at sådan ligge og passe sig selv lidt for meget. Og der står jo den der ulyksalige sætning fra fru Merkel, wir schaffen das, det skal vi nok ordne, da 1 million mennesker på 1 år kom ind i Tyskland, der står det jo som et memento mori om, hvor galt det så kan gå, når der ikke er plads til, at man prøver at håndtere det, så folk føler, at der bliver taget hånd om problemet. Og Mogens, du mener heller ikke, at man, altså bekymringerne, som folk har, skal man tage ind, men man skal ikke gå ind i koalitionen? Jo, men altså, man kan lide det eller ej, så må man sige, at det, der er sket i Tyskland og i Sverige, som er de to mest liberale indvandringslande frem til 2015, det ligner jo forbløffende grad det, der også er sket i Danmark. Altså, der er en fælles europæisk opfattelse af, at vi kan ikke være sikre på, at vi kan få vælgerne til at fastholde hverken demokratiet eller velfærdsstaten, hvis ikke vi har kontrol med indvandring. Mm. Og så må vi så tage os sammen og gøre noget mere derude, hvor mennesker er i nød. Men, men, men,
Men den forståelse er der jo, og er en nødvendig forudsætning for, at der overhovedet kan sættes en overgrænse for, hvor stærke de der nationalsocialistiske, eller fascistiske, eller fremmedfjendtlige, eller hvad man nu vil kalde dem, bevægelser kan blive. Tak Uffe, og tak Mogens, og tak fordi I så med i Uffe og Mogens om verden.